Det gør ikke noget. Vi kan godt undvære det. Jamen, vi kan godt. Far, hvorfor er du skal ud til det med civilforsvaret? Jeg er frivillig. Vi skal holde nogle øvelser en gang imellem. Far lærer at slukke brænde og give førstehjælp og sådan noget, hvis der sker store ulykker. Ja, eller hvis der bliver krig. Bliver der krig? Nej. Så 1964 er det ikke. 1964 er det ikke. Så var det på det tidspunkt. Og Lene, hun var 34 år, og jeg var 32 år. Børnene, de var henholdsvis 5 og 7 år. Jeg arbejdede så krænsmæssigt i Mensur. Virksomheden var inde, og Lene, hun var hjemme med husmor. Vores baggrund er, at vi begge to